Hej allesammen, hjertelig velkommen. Hej allesammen. Hej friends, og velkommen til den her video. Vi tager det igen. Hej allesammen, hjertelig velkommen til den her video. Mit navn er Rasmus. I dag der tænkte jeg, at vi skulle lave sådan en chit-chat, gør dig klar med mig. I dag der skal jeg vise jer noget, som jeg har glædet mig rigtig meget til, og som jeg har været rigtig spændt på. Det er sygt lang tid siden, jeg har lavet sådan en sidst. Når jeg nævner sådan til andre mennesker, jeg er YouTuber, så de fleste, de sådan, excuse me, what? jeg tror, i deres øjne, for det første er det ikke rigtig socialt accepteret som sådan et arbejde eller måden at tjene penge på og sådan noget. Lige siden jeg var 12 år gammel, tror jeg, jeg har sådan set religiøs YouTube. Det var der, jeg sådan stoppede med at se TV. Mine venner har måske set Disney Channel og sådan noget, og så har jeg set YouTube i stedet. Jeg har altid elsket at underholde folk, men jeg har aldrig rigtig tur at stå på en scene. Og så lige pludselig fandt jeg ud af, at det her YouTube, det var faktisk sådan noget, man kunne gøre i Danmark, og man kunne underholde en hel masse mennesker. Ja, det er ret skræmmende at tænke på, at der er så mange, der gider følge en, og jeg sidder også sådan lidt og tænker, jamen, hvad er der så spændende ved mig? Hvad er der så interessant ved mig? Jeg er sikkert mega beskidt herinde. Det var virkelig underligt. Sidde herinde på sit værelse, optage nogle videoer, så kommer man ud, og så kender folk en, og man kender ikke nogen. Altså, det er virkelig, virkelig underligt. Jeg er klar. Det har været fuldstændig vanvittigt. Det er, hvad der er sket. Jeg tror, det er gået over alles hoved, hvor stort det egentlig lige pludselig skulle blive i Danmark. Jeg kender en, der har tjent mange millioner. Men så kender jeg også en, der har tjent 1000 kroner. Tre måder, man kan tjene penge på YouTube. Dine reklamepenge. De reklamer, der bliver vist, når du har trykket ind på videoen. Der kommer en lille reklame. Så er der sponsorater. Deals, man laver med firmaer, hvor man får x antal beløb for at lave x antal arbejde. Og så er der dine følgere, hvis du sælger et produkt til dem, som for eksempel en t-shirt. Det er meget svært at leve af, og det er også derfor folk, der kommer til YouTube og bare tror, at de skal tjene en masse penge. Det kan de ikke. For det kan man ikke. Ikke på den måde. Det tager lang tid, og man skal tænke virkelig meget over det. Man skal opbygge noget kæmpestort, før man kan leve af det på fuld tid. Min første video, den var... det var så pinligt at se nu. Men det var... Jeg havde pladet min mor i så lang tid om at starte YouTube. Hun blev ved med at sige, du skal ikke gøre det. Du skal ikke udstille dig selv på den måde. Og folk, de er kolde på nettet. Og jeg bare sådan, jeg vil så gerne. Jeg har så meget på hjertet. Og så en dag, så i fødselsdagsgave, fik jeg et gavekort til Mac af min moster. Og så shoppede jeg for sådan alle mine fødselsdagspenge. Og så gik jeg hjem, og så filmede jeg et haul, hvor jeg sad der med min Mac-pose. Jeg var så uglad og excited. Okay. Så jeg starter med den der farve, jeg ikke blænger med. Make-up, synes jeg tit, bliver set som sådan en form for sådan... noget nederen eller tabu. Make-up for mig, det var bare sådan en nørdet hobby. Altså, ligesom min lillebror kan alle navne på alle fodboldspillere i Spanien, så kan jeg alle navne på alle Macs øjenskygger. Jeg har næsten altid kasket på i mine videoer. Og det er faktisk blevet sådan, så folk kommenterer på, når jeg ikke har kasket på. Så de er sådan, hvorfor har du kasket på i dag? Så jeg tænker, jeg må hellere lige have i dag. Ja. Jamen, her er det fint. Jeg har altid sådan lidt svært ved at beskrive min kanal, fordi jeg laver alt muligt mærkeligt. Altså det kan være alt lige fra voxpops på gaden, hvor jeg går akavet over for folk, og det kan være videoer, hvor jeg farver mit hår grønt. Jeg tror, man skal være to til det her. Ej, det går i stykker. Hvis jeg skal snakke i virkeligheden, så snakker jeg måske sådan her, som jeg snakker nu. Og hvis jeg skulle lave en video, så ville det mere være sådan, hej allesammen, hjertelig velkommen til den her video. Øjeblik. Her er min seneste video, der kan jeg se, at der er kommet 470 kommentarer. Jeg drømte om dig i nat. Hvis I elsker Rasmus Brohave, så like min kommentar. Du er verdens bedste YouTuber.
Jeg sover, spiser, laver YouTube, er sammen med mine venner og familie. Det er det. Det er sådan, ja. Det er mit liv. Drenge og piger YouTuber er meget forskellige i forhold til, hvad for noget materiale, der bliver lagt ud. Piger, de er sådan make-up og snakker meget personlige, mere intime ting, og deres, hele deres layout, det er jo bare lyserødt, og musikken er lige lidt lavere og lige lidt langsommere for det meste. Der er selvfølgelig nogen, der skiller sig helt ud for det. Og så er der drengene, hvor du har sådan noget med, det skal helst være fart og hurtigt og tempo. 100.000 subscribers! Det er for sindssygt! Og prøv at høre, i dag, der skal vi lave alle mulige challenges på det her. Det er 100.000 så special. Der har vi klokken for en, bare for en friend med på. Så hver dag, der samler jeg faktisk sådan en her lille makeup på med de ting, jeg skal på i løbet af dagen, så jeg har aldrig sådan alt med makeup liggende fremme. Tag en masse føleselfies, tag gerne 500, før at du finder det helt perfekte. Tag solbriller på, også selvom du er indenfor. Føl den så meget som overhovedet muligt. Folk elsker det. Men nogle gange, så er det fandme bare rart at bare løsne op, slippe fri og tage den med ro, og så se, hvordan det går. Tag tingene, som de kommer. Husk, at jeg elsker jer, og jeg støtter jer. Og I er mine allerbedste venner i verden. Det her, det har jeg fået inden for den sidste halvanden uges tid, vil jeg skyde på. Jeg elsker at sidde og læse. Jeg har sådan en ringbind hen under min seng, hvor jeg sidder, og så ligger alle breve og sådan noget i, og så ligger jeg og læser dem igennem. Det synes jeg er så dejligt. Det er sådan lidt, der er også nogle af dem, der er meget personlige, og det er sådan lidt vildt, synes jeg, at de bruger så meget tid på at skrive til en. Der var engang en pige, der skrev til mig, at hun sad i kørestol, og hun var sådan omringet af mennesker hele tiden. Og sådan hendes yndlingstid på dagen, det var, for hun skulle ligesom have hjælp til at gå på toilettet, og hun skulle have hjælp til at tage tøj på og alt sådan noget. Men hendes yndlingstidspunkt på dagen, det var, når hun kunne sidde helt alene inde på sit værelse og se mine videoer, uden der var nogen mennesker omkring hende. Og det synes jeg var. Så bliver man helt rørt. Kære Jo og Sofia, jeg er en kæmpe fan. Og elsker alle dine videoer. Jeg ser meget op til dig. Det er også så dejligt, at du også er glad på dine videoer. Det smitter nogle gange af på mig. Du er min yndlings-youtuber. Knus og kram. Og så har hun lagt sådan en returkuvert, så der kan det være. Jeg ved ikke, om den her kan være i, men ellers så kan jeg skrive en håndskrevet lille ting til hende. Jeg synes, det var da rigtigt. Det ville være lidt øve. Så når de bruger tid på at lave noget, så føler jeg også, at jeg bliver nødt til at sende noget tilbage. Så. Lige pludselig så går det op for en, hvor meget det betyder for folk. Og så når man møder dem i virkeligheden, jo, så kan du godt se, okay, hende der, hun er sgu en af dem, der sidder og ser mine videoer derude. Jeg kan ikke bare lave et eller andet fuldstændig vanvittigt, må være, hvor jeg, altså, vi får det ansvar, fordi vi lærer vores seere at kende. I starten, der ved man jo ikke, at det kommer til at blive sådan her, jeg skal rent faktisk være noget. Folk, der er nogen, der ser op til mig, jeg bliver nødt til at lade være med at ryge på kamera. Jeg ryger jo hele tiden, normalt. Men det gør jeg jo aldrig, når jeg er på kamera, hvis jeg kan komme af sted med det i hvert fald. Fordi at man får det der små børn, der ser op til en, og jeg kan jo egentlig være pisse ligeglad med, om små børn de ser mig ryge, men du ved, det vil, inderst inde, så vil man jo ikke, du ved. Man har et ansvar, og det kommer helt automatisk. Det er ikke noget, man sætter sig ned og tænker, nu skal jeg være en storebror. Det er bare sådan, det kommer, fordi det feedback, du får fra folk i kommentarerne, det er bare derhenne. Jeg kan så godt lide at kalde dem fans. De er jo mine veninder, og de er mine følgere, og de er mine søstre, og de er mine fellow community. Hej, kom fra Kramme. Hallo. Så der var en YouTuber indstod, det var mig, eller YouTuber. Det kan være det, altså det kan det ikke være, vel bare. Det ville være simpelthen ikke. Det ville være det største, hvis du var hende. Hvad er for nogle videoer, kan I så bedst lide at se? Er der sådan noget make-up, eller sådan nogle taste-test, eller? Ja, det er også hyggeligt, ikke? Jeg kan godt lide den video, hvor at du laver taste-test. Mm? 3, 2, 1. Yes. Hej, så har vi lige med to skønne piger, og vi står lige og snakker om YouTube, som kører der med baggrunden. Det er så hyggeligt. Det skal jeg se 100 gange. Ja, nå. Jeg kan gemme den. Har du Instagram?
Ja, ja. Så kan jeg sende den til dig over direct, hvis du gerne vil have den. Du, man får et meget tæt bånd. Også selvom det er svært at forestille sig næsten 100.000 mennesker være sådan her. Men det føler jeg, at vi er. Og jeg kan jo se, for eksempel på min video, jeg kan jo se navne, der går igen i kommentarfelt. Jeg kan se navne på Instagram, der går igen. Jeg kan genkende folk i virkeligheden. Jeg gik faktisk ud af gymnasiet, da jeg gik i 2. G. Så jeg havde gået et år, og så nåede jeg at gå sådan 1 eller 2 måneder i 2. G. Og så droppede jeg ud. Så hvis jeg skulle starte igen, så manglede jeg kun 2 år. Man er jo et forbillede for nogle mennesker. Man bliver også nødt til at være en ordentlig rollemodel. Jeg kan selv huske, at jeg havde det på den måde, da jeg droppede ud af skolen og skulle lave en video omkring, at jeg droppede ud af skolen. Det var sådan en video, der tog mig 4 minutter at se på YouTube, men den tog mig 45 minutter at filme i virkeligheden, fordi jeg anede ikke, hvordan jeg skulle formulere mig. Jeg var sådan helt, det her, det får jeg aldrig sagt på en ordentlig måde, fordi hvordan opfordrer jeg folk til at blive i skolen og uddanne sig og udvikle sig som mennesker, men samtidig sige, men ved I hvad, jeg går hjemme og laver YouTube dagen lang, ikke? Altså, det var virkelig mærkeligt, at skulle sige. Jamen herinde, der ligger Handelsskolen i Svendborg, hvor jeg gik for et halvt år siden. Jeg har ikke været her, siden jeg stoppede. Det var et virkelig stort sats for mig, og virkelig svær beslutning, da jeg droppede ud af gymnasiet. Hvad nu hvis folk ikke gider se min video om et halvt år eller om et år? Eller hvad nu hvis jeg mister alle mine venner, fordi de ikke kan acceptere det? Jeg var nervøs for, at jeg ville gå herhjemme og være mega ensom. Skal vi se, om jeg kan huske, hvad for et af dem det er. Cirka det midterste, tror jeg. Jeg tror, at det var enten der eller der, jeg gik. Eller var det herover? Det kan jeg sgu ikke huske. Nogle gange så tænker jeg lidt over, at andre går i skole, og de har et socialt liv hver dag. Jeg har også et socialt liv med mine venner, når de får fri fra skole, og jeg ikke laver YouTube. Og andre gange glemmer man også lidt, at der faktisk er nogen, der går i skole og prøver at få en uddannelse og prøver at blive klog på noget. Og jeg laver egentlig bare det, jeg gerne vil. Jeg tror faktisk, det var herinde måske derovre. Det kan godt være lidt svært at stå op og tage sig sammen til at lave noget YouTube eller lave noget arbejde, som det jo egentlig er. Men jeg synes, at jeg er kommet ind i en sådan rimelig god rytme, og jeg ved jo også godt, at hvis jeg ikke laver noget, jamen, så falder min tal, og så er det ikke godt, fordi så er det heller ikke et så godt tegn at vise til mine forældre, jeg går ikke i skole, og min tal falder. Hej med dig. Hvad hedder du? Jeg hedder Otto. Sådan. Hvor lang tid har du ventet i køen? Jeg har ventet som cirka 2 timer. Hold da kæft. Ja. Det må jeg nok sige. Så skal du lige have en high five på den. Sådan. Ja, selvfølgelig. Lige dobbelt. Så er den der, perfekt. Ja. Og vent den også lige om. Ja. Er det ikke ved at være slut nu? Så, let's get this shit done. Hvad så, man? Hold det godt. Hej med dig. Hej. Du er en af de aller sidste. Ja. Skal jeg skrive her? Ja, tak. Du er så overlev. Jeg synes, jeg er træt nu. Fik op. Ja, det skal vi. Nå, men så bare i det hele taget dit ansigt. Redigerer du ikke rigtig meget dit ansigt? Nej, det kan jeg ikke. Ja. Ja, selvfølgelig. Sådan der. Det var så lidt. Tusind tak. Det er jeg glad for, at hende. Det var mig, der fulgte efter dig i går. Fulgte du efter mig i går? Ja. Jo, det kan jeg. Kan godt huske, der var nogen, der fulgte efter mig. Det er hyggeligt nok at møde folk, men nogle gange kan det også godt være sådan, der er bare lyst til at tage en hætte over hovedet og så bare være sig selv. Jeg hader at gå på gaden faktisk, fordi jeg føler, at jeg har mistet min frihed. Og man kan sige, at det er så bagsiden af medaljen. Selvfølgelig, det er hyggeligt nok at møde sine følgere og snakke med dem, men bare ikke altid. For så må man godt være alene. Det tror jeg
Sådan tror jeg, alle mennesker har det. Jeg har faktisk prøvet en gang, hvor der var nogen, der stod her, ude på den anden side af hækken her ved vinduet. Og så stod de og kiggede ind, og jeg opdagede det først efter noget tid. Det var, altså jeg så dem ude i min indkørsel, og så 10 minutter efter, så stod de så der og kiggede på mig. Og det var virkelig nøjeren. Altså der rullede jeg bare gardinerne ned, og så skulle jeg bare væk herfra. Hej ven. Jeg er på Åmark. Er I klar? Skal I lige være med på min også? Hej sammen, hjertelig velkommen til den her video. I dag der er jeg sammen med nogle YouTubers her, og jeg er sammen med alle mulige forskellige. Hej. Og vi skal i Tivoli i dag, det bliver hygge med en hel masse fra Splay. Så jeg håber, I ser med. Det er min vlog. Fra Splay i Tivoli. Hej. Ja, selvfølgelig må I det. Skal I have det her? Hvad hedder I? Sofie og... Sådan. Super, perfekt. Åh, min næse er så kold. Jeg kan godt lide, du var det evige legebakke. Ja, jeg elsker det. Det kan jeg da til det her. De typer, der mødes på YouTube, er meget de samme. Og alle os YouTubere, vi deler noget. Vi bliver kollegaer, og vi kender hinanden. Altså nogle af mine allerbedste venner, eller mine allerbedste venner, det er min YouTube-familie og mine YouTube-kollegaer. Fordi vi er en speciel slags mennesker. Vi er nemlig dem, der er sceneskræk og ikke rigtig tørre, men alligevel bare har sådan en entertainer ind i kroppen og har en masse sjove idéer, men ved ikke, hvordan man skal få dem ud i livet. Så når vi er sammen, så er der jo virkelig bare telekinetisk tilgang. Kan man skyde bjørne? Der er også en hel masse op ad siden her, og den der grej, der er også en hel masse ting. Er der? Åh, for satan. Hvad koster det her? Hej. Det koster 25 kroner, så får man sådan tre numre på en. Jeg skal lige finde 5 mere. Jeg står her og gambler. Jeg satte sig på den der. Med en chokolade. Tror du, vinder, Rasmus? Jeg ved det ikke. Jeg håber det. Kan vi se? Vi skal se her også, hvis julet rammer rigtigt på et af de numre, man har spillet på. Okay, jeg har 15, 55 og 95. Og... Nej! 12. Nej! Fuck, jeg var tæt på. Jeg har lige spildt 25 kroner. Selvfølgelig må du det. Så er I lige tivoli og hygge lidt? Ja. Kom. Ja, kom. Sådan der. Man bliver våd i den der gamle. Nej, det kunne lige nu køre ned den først bare den. Nåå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  Nej, jeg kender det sgu ikke. Nå ja. Kom med, vi skal. Det er ikke høj nok til at komme ind. Skal vi være på hold sammen? Ja. Ja. Den her var det. Der er sagt sushmås langt ind, friends. Jeg håber, I kunne lide den her lille tur i Tivoli. Nu ved jeg ikke, nu skal vi bare hygge, have det fedt og alt muligt.
Det er virkelig svært at sige, hvor jeg står om 10 år. Altså for et år siden, der havde jeg 30.000 abonnenter, nu har jeg 110.000. Altså mit mål til at starte med har jo været at blive tv-vært. Det er det stadig sådan lidt op i baghovedet, men YouTube, eller streaming og nettet osv., det er jo fremtiden. Fremtidens tv. Så jeg vil nok være en fremtidig tv-vært, men på en eller anden platform, jeg overhovedet ikke kender endnu. Er det mig? Jo, Sofia. Hvor skal I rejse hen? USA. Ja. Jeg glæder mig selv meget til turen. Jeg glæder mig til at skulle lave en masse fedt indhold. Vi skal vlogge, og vi skal lave main channel videoer, og vi skal opleve USA sådan på egen hånd. Skriv, hvis der er noget, så kan du med hjem, ikke? Jeg skal have det rigtig godt. Jeg skal godt for selv. Vi ses.